Hvad så alle sammen? I dag spiller vi noget Minecraft. Og som I kan se... for helvede, nu brænder jeg. Og som I kan se, så er det meget sådan i dag. Vi spiller den på vores skyblock. Jeg er free. Velkommen til at join. Ja. Hvad? Og linket, det kan I se her. Even a play. Det der står lige her. Ja. Ja, whatever, man. Fuck det. Ja. Ja. Der er kommet så mange ind nu i hvert fald. Så. Men nu flyver jeg lige rundt, så kan I lige se vores ø. Det er vores farm, den har vi ikke lige helt forsøgt nu. Der er Søren, lige dernede, lige der. Hvor han... hvad hedder hun? Lige nu der var den der fast båd, vi kan lave den i hvert fald. Så han er lige i gang med at bygge det der op. Hey, har du brug for mere cobblestone? Det her burde du kunne klare på 3 stacks. Ja, vel. Men i hvert fald meget velkommen til at join. Ja. Men hvad hedder det nu? Hvad? Hvad? Jo, lidt. Og som I kører på meget sådan, så var stemmerne ikke ret så godt. Ja, for sådan noget. Her kan I se vores cobblestone generator. Og jeg ved ikke lige, hvorfor den er slukket, men okay. Men det var den ikke. Slap dog af, mand. Men jeg synes, vi havde en meget bedre en end sidste gang, vi spillede. Du ved. Jamen, den der kan jo få sådan Ja. Og som I kan se, så bruger han Super Breaker. Ja, whatever. Han var Super Breaker. Ja, men hvad hedder det nu? Jeg tror på et tidspunkt, vi tager det inden for Sørens vinkel af. Men man kommer nok ikke til at kunne høre mig. Ja. Hvad? Er det noget synligt for dig? Ja, men det var sådan vores skyblock, ja. Så I må meget gerne join. Og husk, vi har plads til 1 medlem mere. Og hvis I kunne lide den her video, så giv den en like. Skriv en god kommentar, og så vil vi se jer indtil det. Vi ses! Jeg har lige en ting, at vi skal lave. Det skal hvor jeres dag har været i dag. Men ellers så må de ses til næste video.